Lige fra da du åbnede munden, når vi snakkede sammen, også fra når du sidder deroppe og snakker. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg skal forklare det. Men jeg ved det godt, hvad du mener. Okay. Fie er meget min type. Og det... Jeg er bange for, at det lige pludselig går galt. Jeg bliver nødt til virkelig at tage mig sammen. Og det er også derfor, jeg ligesom selv prøver at gå og sige til mig selv, at nu tager dig fucking sammen. Men problemet er bare, at det også er svært. Ja, men altså, men du er også et menneske, men vi er jo lidt det samme, tror jeg. Mange punkter. Bare ingen følelser blandt. Nej. Det vil fuck det helt op, altså. Og jeg skal nok lade være med at sige, hvis jeg har fået nogle følelser. Det kommer jeg slet ikke til. Det skal slet ikke være tvivl. Ja. Jeg synes, Daniel er lidt sød. Ja, men det skal han ikke vide, jeg synes. Jeg har ikke engang været på hotellet i døgn, og så kysser jeg allerede med en fyr. Hvad skete der lige der? Oh no, you didn't, you white boy. Jeg ved det ikke. Jeg kender overhovedet ikke Fie. Jeg kender hende slet ikke, men